Hej folken. Ja, ja. Så nu er jeg ude. Ja, I kender mig sikkert ikke. Jeg er lige blevet YouTuber. Så jeg ved ikke hvad skal jeg sige? Min nabo han er her, og han hedder Marius. 57. Men lige om lidt, så jeg går lige her til ham. Ja, se ham der. Der. Han er lige der. Du er lige der. Jeg står oppe i luften. Nej, ikke mig. Ja, det er Marius. Det er Marius. Han er nuttet. Det er billigt. Jeg falder sådan noget grønne i den, så var der noget igen. Jeg har noget spise. Nej, det mindst. Jeg har noget spise. Nej, hop nu det der. Sten. Nej. Sten. Kul. Det kan man godt bruge. Jeg har prøvet at lave en anden video, men den gik knap så godt. Kul. Det kan jeg godt bruge. Mads, kan du bruge kul? Ja, selvfølgelig. Grav, ned. Og den første er med, at du er ved den første. Den var i. Det var langt nede. Ja, jeg er mega langt nede. Men hvis Marius, hvad skal vores emne handle om den her gang? Vandmeloner. Okay. Nu vil jeg lige falde ned i dit hul. Hvad er det nu det hedder? Jeg har oppe på hvis I liker videoen, så vil jeg blive meget glad. Og hvis I disliker den, så må I gerne lige sige noget i kommentarfeltet, hvorfor I disliker den. Og Marius han håber, at I kan lide vandmeloner. Jeg håber, I kan. Ja, han siger lige nu, at han håber, I kan lide vandmeloner. Ja, fordi han er en vandmelon-type. Det kan være ret farligt. Jeg er ved bunden. Jeg er ved bunden. Hvordan kommer man op? Nu skal jeg klare det. Der kommer ned nu. Og det er dit hul. Så må kigge mod dit hul. Kig mod dit hul. Er du klar? Nej, kig ned. Ikke op i dit hul. Kig på dit hul. Er du klar? Nej, på gå lidt tilbage. Og så kig bare på derovre med det falder ned i dit hul. Prøv at kigge der. Er klar? Ja. Du er der ikke, Marius. Ja, der er du. Jeg fandt dig. Det var lige ved siden af. Og til på rammen. Good evening, Marius. Der er trappen. Trappen? Det er en stige. Der er jeg der også.
Det er mit jern. Jo, du fik det andet stykke. Der er 6 stykker. Ved du, hvordan man skal stille på en stige? Ja, jeg skal bare på den. Sådan her. Jeg skal bare have den her. Ja. Man skal bare have skiftet. Lisa, Lisa. Okay, så what? Jeg er ikke noget glad. Ja. Har noget at gøre? Nej. Jeg har heller ikke særlig mange penge, Marius. Det kan jeg se. Hvad? Vandmeloner? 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 Vandmelon? Du har kun en vandmelon. Kun en vandmelon. En vandmelon. Der. Er det tilbage? Er du død? Nej. What? Hvad tror du? Ja, jeg tror du er død. Jeg er ikke død. Du tror jeg er død. Det er fordi du er tilbage. Jeg tror ikke du er død. Jeg er meget skuffet over dig, Marius. Marius, det var så ondt. Så ondt. Marius, han er ond. Marius, jeg henter din celle snart. Giv mig app. Det er dig, der er en klods med jord. Hvorfor er jeg en klods med jord? Okay. Chill over med. Sådan der. Okay, hvordan døde jeg bare? Ja, det sker også mange gange. Det var den der dumme. Nej.